Danmarks største leverandør af medaljer, pokaler, pins og emblemer, Jysk Emblemfabrik, er Aarhus Festugesponsor. På Festugens hjemmeside kunne man se en video, som viser produktionen af årets taxabanner. Vi besøgte administrerende direktør Stig Helstern for at høre om projektet. Det var sådan en sjov lille video, som vi lavede. Vi skulle lave nogle streamere til Festugen i forbindelse med, at de skal have en masse streamere på taxaer. Og dem har vi så printet ud på vores printer herinde. Og så ligesom for at vise Festugen, hvordan og hvorledes man gør det, jamen, så tog vi med vores iPhone lige et par snapshots af selve produktionen. Og efter det så bliver printet herovre på den her maskine, og så bliver det så skåret ud på den her plotter. Og det var sådan en video, som vi lavede på få minutter og fik klippet til. Og det synes Festugen var meget sjovt, og den er de så smidt ud på deres hjemmeside. Festugen har jo rigtig mange banner, som de reklamerer med og for, som hænger på ridehuset, hænger på banegården og hænger overalt i byen, også kulturbanner, som hænger i lygtepælene. Og alle de her banner, de kommer her fra os, og det er vi rigtig glade for at levere til Festugen. Vi har jo fremstillet banner, klistermærker og roll-ups igennem en 6-7 år efterhånden. Krisen, den gjorde, at vi enten skulle kravle i flyveskjul og spare alt, hvad vi kunne, alternativt investere i nye maskiner og gå mod strømmen, og der valgte vi det sidste. Og satse lidt på storformat, og det har vi været rigtig, rigtig glade for. Så nu har vi allerede skiftet maskinerne en gang siden vi startede her for 6 år siden til nogle større og nogle hurtigere maskiner. Eksempelvis har jeg her et stort banner, som vi har lavet til Festo-gallerier. Vi er lige nødt til at vise på den her måde. Vi er også gået ind i tekstiltryk, så transfertryk på tøj, det er også et relativt nyt forretningsområde, som er blevet meget, meget stort i løbet af relativt kort tid, vil jeg sige. Vi har også lige trykt t-shirten til Aarhus Festugen. Det er et flot logo. Det er et rigtig flot logo. Vi er også ret tilfredse med årets t-shirt til Festugen i år.